Er du på udkig efter et amerikanerskab, som er velegnet for den større familie, så er det her noget for dig. Den her model har et helt utroligt stor kølekapacitet på hele 359 liter, så der er plads til alle madvarerne til selv den store familie. Samtidig får du også en fryser på 184 liter lige ved siden af. Det gør det meget komfortabelt for dig, og selvom skabet er stort og rummeligt, er lydniveauet faktisk også fantastisk lavt på kun 39 decibel. Sammen med det flotte design i rustfri stål får du et amerikanerskab, som pynter i dit køkken, og som ikke vil forstyrre dig i din hverdag. Skabet er udstyret med easy open håndtag, som gør, at lågen åbnes blot med et enkelt finger og et minimalt træk. Det gør skabet ideelt for familier med små børn, så de nemt kan åbne skabet. Håndtagene er desuden integreret i skabet, hvilket giver et eksklusivt look. Multiflow-funktionen sikrer en jævn temperatur igennem hele køleskabet. Som du kan se, så sidder der små ventiler over hver enkelt hylde, som fordeler luften. Køleskabet har tilmed også towerbelysning, som er en belysning, som sidder langs bagvæggen. Det giver dig et bedre overblik over de enkelte hylder, end hvis lyset er fra oven. Overblikket er især vigtigt i køleskab, som er så stort som det her. Og som et ægte amerikanerskab, så har det naturligvis også en isterningefunktion. Skabet tilkobles direkte vandtilførsel, så produktionen af isterningerne foregår helt uden, at du faktisk skal gøre noget. Det her skab har også et Twin Cooling Plus system, som er to separate køleluftsystemer. Fordelen med det er, at du sikrer en korrekt temperatur og luftfugtighed i både køleskabet og fryseren. Det giver rigtig god mening, at et skab med to forskellige funktioner også har to forskellige systemer. Køledelen og frysedelen stiller nemlig helt forskellige krav, og det løser de to separate systemer bedst. Som en bonus så vil lugte fra køleskabet ikke ende i det, hvad du opbevarer i fryseren, og omvendt. Jeg vil garantere dig for, at du kun kommer til at elske at gå i den indbyggede minibar. Her har du mulighed for at tage en sodavand ud, og det er helt endda uden, at du skal åbne en hel køleskabsdør. Og du kan selvfølgelig også bruge den som en hylde, hvis du skal hælde det op i et glas i stedet for. Vi sidder klar ved telefonen for at hjælpe dig, så tøv ikke med at kontakte os, hvis du har brug for hjælp.